skibet, det er bygget i 1941 på Holmæs skibsværft som minestryger. I august 43 blev skibet taget af tyskerne og sejlede til Tyskland og sejlede ned i Flensborg Fjord som patruljefartøj. Noget efter krigen vandt, så kom vi tilbage til Danmark, hvor den fortsatte som minestryger. Og i 1965 har man så opdraget skibet til Marinehjemmet. Og vi har så købt skibet i år 2000. Og bruger den til at sejle med lystfiskere og turister. Skibet er registreret som et bevaringsværdigt fartøj, så det vil sige, at vi må ikke lave noget op på skibet, så derfor ligner det stadigvæk et af søværneskibet. Er der nogen, der ønsker redningsveste, så kan de få det. Og det er toiletter. Jamen, goddag, og jeg vil også gerne sige hjertelig velkommen til fisketur ombord på Marianne F. her. Vi skal ud og se, om vi kan fange nogle fladfisk. Og der er mange forskellige erfaringsniveauer af fiskeri med i den fiskefaglige udtryk, som I kan jo stille spørgsmål til bagefter, når vi kommer ud og fisker på kastesiden. Så det skal jeg nok fortælle mere om, når vi går i gang, hvad for tid der er hvad, og hvad man skal gøre. Det er kastesiden og birkesiden. Og så er det fladfisk, vi skal fiske efter. Og der er noget, der hedder mindste måde nok udtrykket for den fladfisk, og man så måske ikke kan simpelthen skrubbe eller en rødspætte, så spørger man bare mig, så skal jeg nok komme ud, hvordan man gør. Så det var det for nu. Håber, at vi får en god tur.